Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Danske Bassister. I dag har jeg besøg af en bassist, som jeg ikke kendte ret meget til i forvejen. Faktisk så opdagede jeg ham ved, at jeg blev spurgt, om jeg ville hoste en livestreaming med Kajsa Vala på Dexter i Odense. Og så tænkte jeg, jeg kunne godt lige tænke mig at lure, hvad hun egentlig har med på bas, fordi det er jo altid det mest spændende. Og så fandt jeg ud af, at det var Christian Hybel, som jeg har siddet her ved siden af mig. Og han prøvede at logge i kuglen, og det lykkedes. Så velkommen til. Tusind tak skal du have. Fedt, du kunne komme. Jeg er glad for invitationen. Vi skal snakke bas. Det er nemlig det. Ja, og men det først, hvordan kom du i gang med at spille musik? Hvordan kom du i gang med at spille bas? Er du musikalske forældre, eller hvordan? Jamen altså, jeg voksede op med min mor, som da jeg var barn, spillede meget folkemusik og sådan noget. Hun var ikke professionel og sådan noget, men hun spillede noget, lidt violin og lidt harmonika og sådan noget. Så man kom til nogle spillemandstræf og sådan nogle ting. Så det var ligesom, det var en del af tilværelsen på en eller anden måde. Så jeg begyndte også lidt til musik på musikskole og spillede noget klaver og sådan noget blandt andet. Ja, og så var det første. Ja, vi har flyttet meget rundt med min mor og sådan noget, men så vi boede på Sydfyn i mine første skoleår. Men da jeg så skulle i 5. klasse, der flyttede vi til Nordjylland, hvor mine bedsteforældre bor, min mor og morfar, som spillede i sådan en harmonikaorkester. Ja, simpelthen, så sad de sådan 10-12 pensionister og hyggede sig med deres harmonika en gang om ugen, og de ville gerne have en rytmegruppe. Så de spurgte min lillebror, Nis, som jeg også spiller i band med i dag. Hvad spiller han så? Han er uddannet sanger nu. Men han er uddannet hvad? Sanger. Ja. Men han spiller også rigtig godt guitar, og han spillede faktisk allerede guitar dengang. Så de spurgte, om han ikke ville spille guitar i harmonikaorkestret der. Og så kom de på, at de også gerne ville have en bassist med. Men det havde jeg, det havde jeg jo ikke gjort. Jeg spillede lidt klaver og sådan noget, men min mormor spurgte så, om jeg ikke ville spille bas i deres orkester. Så sagde jeg, det kan jeg vel godt prøve. Så hun købte mig min første bas, en Squire, og en lille bitte forstærker. Og så begyndte jeg bare at være med en gang om ugen og sidde og spille skummer og bas i deres harmonikaorkester. Fedt. Tænk sig at blive sat i gang som bassist af sin mormor. Ja. Det er der altså ikke mange, der har været herinde, som har nævnt. Jamen, jeg synes også, det var ret fedt. Altså, og ligesom, de første venues, det var plejehjem og sådan noget. Ja. Fedt. Det var rimelig rock'n'roll. Nej, men det giver noget rutine. Det giver fornemmelse af at spille, uanset hvad. Jamen, jeg tror også, jeg fandt ud af, hvad er det egentlig for en rolle, det her? Altså, hvad går det egentlig ud på altså, at spille bas? Jamen, det må have talt til mig. Ja, det må det have. Ja. Var det noget, du tog alvorligt, eller var det først senere, det kom i gang? Jamen altså, jeg tror egentlig, jeg tog det sådan okay alvorligt fra starten af. Altså jeg var jo ikke så gammel. Jeg gik i 5. klasse der på det tidspunkt. Men ville da gerne lige have lidt undervisning på musikskolen på det. Nu havde jeg været inde og have noget klaver og sådan noget. Jeg ville egentlig gerne have noget basundervisning og sådan noget. Så jeg begyndte lige så stille at få nogle lidt timer og sådan noget. Som hvis jeg husker. Eller måske kom faktisk først soloundervisningen, først lidt senere, da jeg kom i 8. måske eller sådan noget. Men jeg kan huske, at jeg begyndte på sådan band-ting i musikskolen oppe i Sæby, hvor jeg spillede bas og sådan noget. Så lidt gjorde jeg da ved det. Var det så tommelfinger med den her tommelfingerbas, at du spillede så med at lave vekselbas? Nej, jeg tror, jeg, som jeg husker det, så var det med pegefinger og langemand og sådan noget. Det er sådan, jeg husker, jeg har spillet i hvert fald de første mange år. Ja. Nærmest udelukkende, tror jeg. Og så var det først på efterskolen, hvor jeg fik min første Jaco-plade, at jeg ligesom opdagede, hvad man også kunne på en bas. Og der var en masse andre seje mennesker, der kunne spille rigtig godt og sådan noget. Og dem blev selvfølgelig også inspireret. Ikke? Ja, sådan. Altså Jaco Pastorius har jo været en øjenåbner for mange, hvis jeg har fulgt med i programmet, vi har opdaget det. Men legendarisk bassist,
som man kan google sig frem til. Ja, den er meget speciel lyd i forhold til det, du har stået og lavet som vekselbas. Det har alligevel sådan... Jamen, det var en helt anden verden, ikke? Ja. Og mange toner, og netop sådan en meget solistisk måde at spille bas på, ikke? Og sådan, så det var sådan meget sådan hold da op-agtigt. Ja. Kan man virkelig det? Og, ja. Shit, mand. Det vil jeg også kunne. Ja. Og sådan noget. Der tror jeg, der er mange bassister, der har startet der med, ja, at gerne ville kunne noget lignende, ikke? Altså, ja, kunne... Være sådan en, der kan spille mange toner, ja, og sådan på den der måde. Der. Ja, lave så flot musik og sådan noget. Så det var efterskole over i Vestjylland? Ja, så kom lidt funk ind. Lidt Rage Against the Machines og Red Hot Chili Peppers og sådan noget. Ja. Skulle man lige prøve kræfter med? Ja. Altså sådan noget. Det var også en anden retning for bassen i hvert fald, end vekselbass og skummer. Ja, men der var sådan nogle inputs, der kom der. Ja. Så det var fedt. Og vi spillede jo hele tiden der på efterskolen, og det tror jeg også, jeg fandt lidt identitet i, tror jeg egentlig, og sådan noget, og tænkte, det skal jeg da. Jeg kan da godt spille bass. Jeg skal da være bassist. Så jamen, jeg tror egentlig der, at jeg tænkte, at det vil jeg prøve at gå lidt efter, på en eller anden måde. Ja, og som jeg, man, altså, så struktureret tror jeg heller ikke, jeg var i min... Ungdomspubertet? Nej, så jeg synes, jeg var en... Det var ikke... Ja, det kunne godt være bedre til at øve mig og sådan nogle ting. Der. Ja. Men jeg var alligevel sådan... Det gjorde noget rigtig godt for mig, det der musikvæsen der. Og valgte jo egentlig også gymnasiet fra og sådan noget. Prøvede at gå nogle andre veje. Dengang var der et tilbud, der hed Den Fri Ungdomsuddannelse, som man kunne komme på, hvor man så kunne stykke et forløb sammen af forskellige kurser. Mm-hmm. Så jeg var rundt på forskellige sådan, musikakademier og sådan noget, som det lykkedes mig sådan lidt at klemme mig ind på. Ja. Så der har været lidt målrettet i forhold til at få lov til at spille alligevel? Ja, lige præcis. Jamen, jeg kan huske, jamen, jeg flyttede hjemmefra, da jeg var 16, til Randers for at gå et halvt år på sådan en skole der, hvor man fik noget teori og hovedfase. Undervisning og samspil og sådan noget. Ikke? Så har du da været rimelig målrettet siden 16 år alligevel. Jamen, jeg kunne mærke, at det var en vej, jeg virkelig gerne ville. Ikke? Altså, jeg synes, det var rigtig, rigtig fedt. Og samtidig skulle prøve at finde ud af, hvem er jeg egentlig? Ja. Det var meget spændende. Og så kom jeg så her til Odense faktisk, efterfølgende og startede på et sted, der hed Saga. Ja. Som også var sådan et lidt lignende et akademi, hvor man fik de der forskellige fik undervisning i de forskellige discipliner. Det er en slags forberedende til konservatoriet også, vel? Ja, lige præcis. Sådan lidt en sådan en MGK-agtig struktur, ikke? I timerne. Så det var, og så på højskole bagefter, på den rytmiske EVI, og så rykkede jeg til København med nogle venner efter det. Ja. Der var der sådan 19 eller sådan noget. Ja. Og spillede nogle mærkelige orkestre, og en masse. Vi havde opdaget John Scofield og Agogo-pladen og sådan noget, så vi spillede utrolig meget. Hvor tog du på det sen? Ja, men også også fra sådan lidt mere de der fusionsagtige ting og Jaco Pastorius og sådan noget, så blev det mere sådan groove-agtigt også og sådan noget, mere det der funky-agtige og sådan netop den der ting, vi dyrkede ret meget i vores lille vennekreds der, der spillede. Og, sådan noget. Ja. Og så i København, hvad sker der? Du går på konservatoriet i Odense. Ja, lige hvor præcis. Hvor gør du det? Der startede jeg først som en gammel mand. Jeg tror, jeg var 27, da jeg startede. Hold da. Ja. Jamen, jeg har været lige nogle... Jeg slinger lidt rundt i mit... jeg lige skulle finde ud af retningen. Var det samme med en bass, eller? Er du slinget rundt, eller har du været ude og lavet både lidt både med og uden. Jeg var også lidt ude at rejse et års tid-agtigt, og var lidt væk fra det hele, og tænkte også, at jeg skulle starte på en HF, og sådan få lidt... nu skulle jeg lige have styr på livet, ikke? Og sådan, men så fik du så det? Nej, det gjorde jeg sgu ikke rigtigt. nej, det gik galt. Jeg gennemførte et år på HF, og så... tænkte jeg, det duer ikke. Jeg blev nødt til at spille, så søgte jeg på MGK på Frederiksberg inde i København. Og kom ind, og var sådan lidt, hold op, jeg kom ind. Ej, hvor sejt.
fedt, og det blev det gjorde noget godt, ja. Og sådan glædede mig rigtig meget til at komme ind og møde nogle musikere, ja. Som man kunne spille med igen, ja. og sådan noget, og så ja, kunne man jo prøve, så man ikke kunne komme ind på det der konservatorie der, ja. Og sådan noget. Men der havde jeg altså ikke spillet sådan rigtigt et par år på, ja, det tidspunkt. På hylden, ja, men jeg havde spillet meget altså derhjemme lidt for mig selv, ja. Men ikke i nogle bands, ja. Eller ligesom prøvet at ja, finde ud af noget, om det men virkelig skulle være. Der er nogen, der hvad det hedder, stryger afsted med et band, du ved, ja. Alfabet, der ryger til England, og ja, lige præcis, kollektiv, ja. Og det er hele den der identitet. Og så er der nogen, der måske ikke har tænkt sig at blive sidemen, men som man, sådan egentlig bevidst, men som bare gerne vil spille, og som ikke har sådan den der bandorientering. Der har du mere været over. Du har ikke været så bandorienteret på at spille bas. Det har været mere at spille bas. Ja, lige præcis. Altså, jeg kan ret godt lide den der sideman-funktion, ja. Der egentlig. Fordi det er egentlig bare sådan en kærlighed til musik generelt og sådan noget. Jeg elsker også at være i bands og ikke faste konstellationer og hele den der ting der. Men jeg kan også ret godt lide den der, det der opgaveløsningselement, der er i det og sådan noget. At komme ind og have noget håndværk og sådan... Og løse det på bedst måde. Løse det på bedst mulig vis. Men du kommer på konservatoriet, så? Det lykkedes sgu, ja. Efter et par år på MGK. Ja. Så, det var så i Odense? Ja, det var så i Odense, ja. Lige præcis. Også fordi jeg var begyndt at blive sådan lidt, okay, nu begynder jeg at blive gammel. Og jeg havde hørt godt om Odense, og jeg havde søgt ind i København året før. Og det var gået fint nok, men jeg faldt lidt på nogle bifag. Altså de der... Altså, jeg har ikke været så god til at læse noder, for eksempel, og der var sådan nogle ting der, som så var der nogen, der var bedre til, sådan lidt, til det hele. Ja. Og så okay, ja, men altså, der er hård konkurrence der i København. Måske er det nemmere at købe i Odense? Det ved jeg ikke, men nu prøver jeg Odense, og jeg har hørt godt om det. Ja. Og, så lykkedes det sgu at komme ind der, og det var jeg rigtig glad for. Ja. Og så lærer du at spille eller læse noder efterhånden? Ja. Altså, jeg kan godt bruge noder, men jeg har simpelthen ikke... jeg bruger det ikke nok i min hverdag som bassist, til at jeg sådan er... Det er ikke der, min force er. Nej. Altså, jeg kan godt bruge dem, og jeg bruger dem, når jeg underviser og sådan nogle ting der. Men, og det er rigtig fint. Det er godt at kunne læse noder. Lær at læse noder. Bare for kunde. Det er smart. Ja. Ej, det er ikke lige der, jeg... Nej, så kommer du på konservatoriet, men du tager også, hvad kan man sige, slags sabbatår, men det er vel ikke sabbatår, det er mere sådan et... Ja, men jeg er lige uden et par år på konservatoriet, og struggler lidt, tror jeg, i starten de første par år, og sådan... Jeg har ikke rigtig fundet min identitet, og tror, det slider lidt på mig, tror jeg. På du spille slagbass eller funkbass, eller skulle du bass? Nej, men jeg tror, altså, Odense konservatoriet, det tror jeg meget af jazz. Ja. Jazzkons og sådan noget. Og jeg havde kommet der fra noget fusion. Jeg havde spillet af noget sådan funky jazz-ting og sådan noget. Men jeg er jo ikke sådan en bebop. Det havde aldrig været rigtigt og sådan noget. Men så tænkte jeg, okay, nu kommer jeg på kunst, nu vil jeg lære at spille kontrabass. Ja. Og sådan, og så kommer jeg ind sammen med nogle virkelig hajer til at spille jazz. Og så er jeg, okay, shit. Og jeg kunne jo godt lide at spille elbass og sådan noget. Og selvfølgelig også sådan lidt, og det var sikkert inde i mit hoved, ikke? Altså, sådan, jeg havde sådan lidt en vibe af, okay, en rigtig bass her på det her sted, det er en kontrabass. Ja. Og så tror jeg, jeg blev sådan lidt kontrær og tænkte, nej, fanden, jeg spiller elbass. Ja. Selvom jeg havde egentlig en plan om at spille kontra. Ja. Gjorde det lidt og sådan prøvede, men altså... Du kunne ikke vinde med det. Jeg følte elbassen mere, og havde sådan tænkt, nej, det skal være løgn, jeg spiller sgu elbass. Ja. Og sådan, og så jeg havde lidt identitetskrise der i starten af konservatoriet, og så tog jeg det, der hed et fordybelsesår. Det var fantastisk. Mm-hmm. Så SU med mig, og så til Berlin. Altså, ja, det lyder faktisk meget godt i min ører, det lyder vakst. Det var meget snedigt. Ja. Så jeg tog derned, og så fandt jeg en lærer dernede, som jeg tog timer hos, og han gav mig bare noget struktur, og han var super god, han så mig på en eller anden måde, og selvom vi var lidt
altså, skal det være, han spillede elbas, men på et jazzakademi, hvor han underviste og sådan noget. Så lige allerede der var der sådan en, du synes faktisk, at det kan man godt, og så... Men struktur, var det i spil, eller var det i hverdagen med det var, at øve? Det var meget i hverdagen med at øve og sådan noget, sådan, hvordan får du ligesom lidt håndværk på plads og noget, der skal noget i fingrene simpelthen, noget ind i... Jeg begyndte så at stå op om morgenen og øve på det tidspunkt. Præcis, og det der med at øve flere timer om dagen og sådan noget, hver dag, og sådan noget, det tror jeg nærmest er det eneste tidspunkt i mit liv, hvor jeg har gjort det sådan rigtigt. Ja. Altså sådan, rykkede det så? Det rykkede nemlig en hel del. Også bare sådan, der var en modningsproces også, der skete der, og jeg drønede rundt i Berlin. Jeg havde en ven, som også flyttede til Berlin i den samme periode, som altså, en super sangskriver. Så vi startede også med at spille sammen dernede, og drønede rundt på alle steder, der ville have os til at spille, og spillede helt vildt meget der. Og så sad jeg øvet og spiste en masse dønerkebab og sådan noget. Det og, så, dønerkebab. Og det var rigtig godt for mig, så da jeg kom hjem, lige færdiggjorde min bachelor og startede på kandidaten på konservatoriet, så havde jeg en helt anden energi og en helt anden idé om, hvad jeg ville. Fandt også en anden hovedfagslærer, fik... Kasper Vadsholt i København, som er en fantastisk bassist. Og sådan, som også har en sådan dejlig fanden i voldskhed i hans spil, og sådan utrolig meget. Han spiller eller kontra, og sådan noget, men først og fremmest så har han bare sådan tilgang til måden at spille på, som jeg synes er sindssygt fed. Og sådan noget. Han har, jeg synes, han spiller med enormt mange nosser i sit spil. Altså, det synes jeg er sejt. Altså, og det på en eller anden måde bygget også bro til nogle af de bassister, som jeg godt kunne lide at høre, eller jeg godt kan lide at høre nogle, hvis man kan snakke heldigt. Jamen det er nogle klassikere, der jeg kan ikke komme ud om Pino. Pino Palladino. Ja. Og så min nok for tiden største bassalt, det han hedder Tim LeFave. Tim LeFave? Ja. Hvor er det fra? Jamen, han er amerikaner, og har spillet i mange år med Tedeschi Trucks Band. Ah, ham. Yes. Yep. Yep. Og det er også ham, der spiller på David Bowies sidste plade, Black Star. Ja. Har han lavet nogle signaturpedaler? Jeg har faktisk ingen med, nu du spørger. Det er sjovt, så kommer lige en cliffhanger, fordi at, han har lavet en signaturpedal. Den kigger vi på lidt senere. Lige ham, han synes, han er en fantastisk bassist, fordi han ligesom... Han står for meget af det, som jeg godt selv egentlig gerne vil prøve at ramme på en eller anden måde. Jeg synes, han gør det utroligt godt som sideman i forskellige settings og løser sine opgaver på en sindssygt god måde og enormt meget personlighed. Og det er bare lækkert og fedt. Og, sådan, og så samtidig er han, har han sådan en helt avantgarde side, hvor han spiller med sådan... vilde jazz. Og det er derfor, han kom ind på Blackstar? Eller? Ja, lige præcis. Han spillede med sådan et eksperimenterende hold jazzmusikere, og meget sådan, som så blev hyret ind til den plade der, og sådan noget der, ikke? Og, så hele den der eksperimenterende side af bassspillet, synes jeg, og basslyd og sådan noget, synes jeg er mega inspirerende og fed. Samtidig med, at man har en stor, man er enormt tro mod basrollen og løser alle opgaver, hvis det skal være, ikke? Finder noget, sådan. Det synes jeg er vildt fedt. Men på konservatoriet på et eller andet tidspunkt, Kasper Vadsholt, så bliver du færdig og kommer ud, så bliver man jo sparket ud, så står man sådan som Palle alene i verden. Ja. Eller hvad kender man så nogen? Har man fået noget netværk? Hvordan kommer man videre? Jamen, jeg havde brugt meget tid i Odense selvfølgelig, men boede også i København og pendlede og sådan noget, så jeg ligesom også, i hvert fald de sidste år, også brugt meget tid inde på, til forskellige jam sessions inde i København, på drop-in og på Den Glade Gris og sådan noget. Altså sådan nogle steder, hvor der blev sat jam sessions op, hvor der ligesom kom et slæng af københavnermusikere hver gang og spillede og sådan noget. Tog du kejle fra starten af, så? Ej! Jeg tror, jeg har lært mindst lige så meget på de der jam-scener, som jeg har lært på konservatoriet.
Hvis ikke mere. Altså, og det har været lidt den hårde skole, ikke? Altså, man kommer der med sin femstrengede jazzbass der, og vil bare gerne spille mange toner, se også lige, jeg kan også den her, og den her skala her, og sådan noget. Og så finder man ud af, at det er ikke det, de rigtig fede bassister derinde. Det er ikke rigtigt det, de gør. Nej, hvad gør de så? De passer deres musik. De spiller det, der skal til. Det er nemlig det. Jeg er gået hjem fra mange James der i starten, hvor jeg bare tænkte, sådan, det måske lidt småskarnede mig lidt, og tænkte, ej, det vidste jeg jo egentlig godt, og så kom jeg til at spille alle de toner der alligevel, og det var jo ikke fedt, og det var ikke, jeg prøver igen næste uge. Ja. Og sådan, du arbejder med bevidstheden om din rolle som bassist? Mega meget. Ja. Altså, sådan, så man, jeg kom ligesom fra harmonikaorkestret, hvor den var meget veldefineret. Ja, var den ikke det? Det var rent skummer derudaf, vekselbas. Ja. Over, kan man ikke altid falde tilbage på det i virkeligheden? Det kan man altid. Ja. Altid vekselbas. Start bare med at lære det. Det er grundtoner og kvint. Så kører det. Nemlig. Over fusionen og alt muligt andet. Og prøve at også lære sig det der jazzsprog, og sådan komme rundt og spille over alle de der akkorder der, hvad kan man ikke finde på, og skalaer man kan bruge og sådan noget. Og så lidt finde ud af tilbage til, det kan godt være. Grundtonen er faktisk rigtig fedt samtidig. Ja, grundtonen, den er rimelig god tit. Ja. Går også sjældent galt i byen med en grundtone, det må jeg gerne skrive lidt et eller andet sted. Jamen det er det. Så det var, der var rigtig meget. Mødte rigtig mange gode folk derinde, og synes også jeg blev langsomt bedre og sådan. Jamen så prikket på et eller andet tidspunkt, der er nogen der kommer og ligger lidt og siger hvad? Jamen så stille og roligt så bliver man en del af det og sådan sådan lige pludselig. Ja. Så man får fornavn med den. Ja, og så lige pludselig er man også del af holdet, ikke? Dem der ligesom er jam bandet og sådan og stille og roligt så går det bedre. Ja. Sådan. Men det var ikke uden omkostninger på stoltheden til at starte med. Altså, det må jeg sige. Og så stille og roligt, fordi der kommer folk til det der James, der sådan noget, så siger folk, hey, skal vi ikke lave noget? Og, hvad kommer du i gang med så? Jamen altså, i starten, det passer jo nok med lige slutningen af min konservatorietid, og der, sådan noget, der spillede jeg meget med en pige, der hedder Soluna Samai, som vandt Melodikampriet der for en del år siden efterhånden. Men vi spillede meget med hende før det, også før hun ligesom blev... Ja. Fik et nummer der. Så det er sådan nok mit sådan første sådan rigtig original gig på en eller anden måde, ude at spille original musik sådan lidt mere rundt i landet og sådan. Er du så med til at skrive sange? Du skriver ikke sange selv. Nej, det er sådan. Er du så med til at skrive sange der, eller hvordan fungerer det? Ikke med Soluna der. Nej. Det har jeg gjort meget senere hen og sådan i forskellige konstellationer. Og sådan et andet projekt der ligesom er kommet ud af det hele den for lige at binde sløjfe på James-scenen, der det er et skørt projekt, jeg spiller i for tiden. Jeg har gjort de sidste 3 år i hvert fald. Et sådan et underligt surf-rock-band, jeg spiller i. Det startede faktisk ved... Dick Dale. Man skal tænke lidt, det er sådan soundtrack fra Pulp Fiction eller et eller andet. Sådan noget, lidt den vibe der og sådan noget. En gut, der hedder Nora Rosanes, der ligesom... Som også er producer og sangskriver. Ja, og guitarist. Fremragende guitarist og sådan noget. Som ham og en trommeslager, der hedder Johannes Gissel, og en sanger, der hedder Sara Broberg og sådan noget. Vi var til den samme jam der, og de havde faktisk startet et band på det tidspunkt, hvor der så var en anden bassist med. Og sådan, men der var noget der, og sådan, de skulle have en ny bassist med, og så endte vi med at stå og spille den aften, og så røg jeg med et band. Og det er jeg super glad for i dag, og sådan noget, fordi det er virkelig en meget fornøjelig legeplads at være en del af hele den der. Fordi at godt nok var vores udgangspunkt, eller er vores udgangspunkt, den der gamle 50'er, 60'er vibe, genre, riffbaserede ting.
og sådan, men det tager alle mulige afstikker og bliver meget sådan pop-agtigt nogle gange, eller sådan i stedet klop. Ja. Ting, men det kan også godt blive drømmende, som vores seneste udspil, ja, og sådan noget, og smukt. Indspiller så plader og udgiver, hvordan fungerer det? Vi har udgivet en EP og så videre. Der er en anden EP klar også, men nu om det hele skal blive til en plade i stedet for og sådan noget, det ved vi ikke helt. Og sådan, det vil jeg finde ud af og sådan noget, men der ligger lidt derude. Ja. Hvis man er interesseret. Så ja, og sådan. Ja. Men lige nu, vi kan lige nå inden vores første break her, så kan vi nu snakke om Kaiser Wahl. Ja. Ja. Fordi ikke alene skal jeg lige have lov til at opleve jer i aften, men det er også sådan lidt, Kaiser har jo tjekket lidt ud, og hun spiller jo stjernfedt guitar og synger jo vildt fedt. Helt vildt. Skriver nogle fantastiske sange, synes jeg. Ja. Ikke mindst. Og det er sådan lidt et familieorkester, kan jeg sådan. Mega meget, ja. Hvordan er det hænger? Altså, Kaiser, som jo er kunstneren, det er hendes mand, spiller trommer i bandet. Mm-hmm. Anders Storgård. Ja. Og så er det min lillebror, der spiller guitar og synger kor i bandet. Ja. Og det er min lillebrors kone, der ligesom spiller percussion og synger kor i bandet. Ja. Og da de skulle have en ny bassist med for 3-4 år siden, så spurgte de, om jeg ikke havde lyst til at være med, for jeg var jo Nisses bror. Så det var, så holder vi det ligesom inden, så bliver det ikke for farligt, vel? Nej. Hvordan er det at spille? Det er mega hyggeligt. Ja. Det er mega fedt. Okay, Christian. Så skal vi da snakke lidt gear. Du har taget et par bæser med. Hvad har du med der? Kan du rejse den lidt op og så se? Altså, jeg synes jo først, så, da jeg så den, så lignede det jo sådan en P-bass. Jamen, men det er jo ikke en rigtig P-bass. Jo, det vil jeg sige, det er, men den er måske lidt ekstra. Fordi det er virkelig en P-bass. Bass. Så er der sat en jazzbass pick-up i også og sådan noget her. Men det er en P-bass krop, men der står noget andet her på. Ja, det er en Nash guitar. Det er sådan, jeg er ret sikker på, at det er Nashville baseret guitar mærke. Ja. Som laver nogle super fede instrumenter. De er bygget, så de ligner vintage. Ja. Måske lidt. Det er sådan et relic. Rimelig heavy relic, må man sige på det her, men det er nye instrumenter. Ja. Hvor har du fundet den? Jamen over hos Morten Ehlers i hans Bassbutta-butik i Aarhus. Bassbutta. Super god butik. Ja. Reklame her. Men der havde jeg set den. Han havde den på hans webshop der og sådan noget. Eller på hjemmesiden, og så var jeg lige over at prøve den. Og forelskede mig lidt i den, fordi den har den der tykke P-bass-hals. Ja. Og jeg må sige, at jeg virkelig er blevet en P-bass-bassist. Fordi jeg synes da, at jeg hørte før, at der snakkede du fem strenge og alt muligt. Jamen det var, lige præcis, Og så lige pludselig fandt jeg jo ud af, jeg fik mig en P-bass, og der skete et eller andet der i det møde der. Altså jeg fandt ud af, at det gjorde noget utroligt godt for mig at få lidt modstand i min spillet, ikke? Var det en Sadowski eller hvad? Ja, jeg havde en femstrenget Sadowski jazzbass. Jeg var super god, og jeg har spillet på den i 12 år eller sådan noget, og jeg brugte den til alting, og jeg var super glad for den. Men jeg spillede også mange toner på den, tror jeg, synes jeg husker. Ja. Og lidt tilbage til det med oplevelserne på drop-in, og de der steder der, at man fandt ud af, jamen for fanden, hvad er det jeg egentlig gerne vil med mit bassspil, og hvor skal det hen, og hvad kan jeg godt lide, hvad er det, når jeg hører det, og fandt ud af, de der bassister, som jeg synes egentlig er de fede lige nu, dem jeg bliver inspireret af, de spiller sgu p-basser og sådan noget. Og så får man selvfølgelig nogle i hænderne gennem tiden, og så købte jeg også en, og så en mere, og sådan, så kørte det lidt, og fandt ud af, at det gjorde noget rigtig godt for mig. Jeg lige pludselig skulle jeg forholde mig til det, jeg spillede på en lidt anden måde. Altså, der var lidt mere modstand netop,
Det kunne jeg godt lide. Jeg kunne godt lide, ja, det gjorde ved mit spil, ja, på en eller anden måde, at få en p-vers i hånden. Det... Men hvad, altså, uden jeg behøver den nøjagtige pris, hvor er vi henne på sådan en model her? Jamen, jeg tror, de er lidt dyre. Jeg tror, jeg kommer til at give sådan noget 20-21.000 for den, ja, faktisk. Men den er altså også rigtig godt lavet. Jeg synes, den lyder sindssygt godt. Ja. Og den lige... Jeg var lidt på jagt efter noget, som kunne noget andet end den anden bas, jeg vil vise dig lige om lidt. Vi får set en bas lige om lidt. Min gamle P-bas, ja, Fender. Fordi den har maple neck, og så har den her jazzbass pickup, som jeg tænkte, det lyder også, det giver mig sikkert lige nogle andre lydmuligheder. Den har du brugt sig i ikke super meget, må jeg sige. Det er en lidt... Det er en p-bass for dig. Det er en p-bass for mig. Ja. Og, jeg vil ikke sige, at jeg slet ikke bruger den. Den kommer lidt i spil en gang, men mere derhjemme, når jeg sådan leder efter nye toneveje, eller skal indspille noget, eller sådan noget. Men live, der er det nærmest kun p-pickuppen, jeg bruger. Ja. Det vil jeg sige. Men den lyder fandme også godt, synes jeg. Og, ja. Så det er main instrument i øjeblikket? Jamen lige for tiden. Altså normalt, når jeg turnerer med Kaiser, så spiller jeg som regel altid på min gamle P-bass fra 70 der. Ja. Men jeg vil sige, at den vokser på mig på en eller anden måde. Den lyder bare rigtig godt. Er virkelig en god arbejdshest. Så lige for tiden er det den, der får mest spil. Hvis vi springer pedalerne over i første omgang, så hvad putter du ind i at forstærke? Så hører du ind i at forstærke med? Eller jamen, det er faktisk begge dele. Vi kører ind i, når vi spiller. Men jeg er helt klart fan af en amp, og den må gerne være lidt stor. Ja. Altså, så jeg har mit ampæk setup. Køleskab? Det er bare 4 tier dog. Okay. Men med SVT-rørforstærkeren foran. Ja. Ja. Det lyder simpelthen så godt. Ja. Altså, så er jeg stor fan af store forstærkere. Kan du næsten ikke rigtig høre det, men der kan du måske mærke det, eller hvad? Jamen, dels har man helt klart fornemmelsen af det der luft, der bliver flyttet. Ja. Men så lyder den også bare godt, så jeg kører både DI-signal fra den, men den er også mic'et op. Ja. Så jeg har en god blanding af det hele på en eller anden måde, og det giver mig helt klart en utrolig rar baslød, synes jeg, at spille med. Også i mine ører og sådan noget. Det giver en. Jeg er nødt til lige at bede dig om at vende bassen om, fordi der står noget på bagsiden. Hvad er det for noget? Jamen, det er rigtigt. Hvad er det for noget? Jamen, det er faktisk, fordi de her over i Nash Guitars, der hvor de sender bassen hen, dem der bestiller bassen, og her hvor der står BB, der står for Bass Buddha. Er det rigtigt? Ja. Fedt. Så det er simpelthen så specifikt lavet. Jeg synes, måske er det lidt over the top, det relic her på en måde, synes jeg, men det er sgu også ret fedt lavet, og jeg kan godt lide farven og sådan noget. Jeg har faktisk sat en anden slagplade på, fordi der var sådan en guld, sådan helt, sådan ligesom de gamle 50'er-agtige, sådan noget, også med relic-agtige og sådan noget, og jeg synes bare, det blev sgu lidt meget for mig. Jeg synes, at jeg lige havde brug for lidt ro på udtrykket, det visuelle, så jeg satte den hvid slagplade på. Ja. Men måske sætter jeg den der guldplade på igen. Nu har jeg ligesom vendet mig til resten. Ja. Det kan det godt være. Ja. Hvad har du på at strænge så? Jamen, nogle gamle round wounds, lidt tykke faktisk, en 50'er på G-strengen. Ja. Og 105 på den på E. Igen, jeg er sgu lidt mere modstand, jo. Jeg er blevet fan af det der. Det er heller ikke den laveste streng, der er lidt der skal være lidt at tage fat i og lidt det jeg kan godt lide den tone man får ud af det. Jeg kan godt lide lidt af det igen. Ja. Det benspænd der på en eller anden måde er i at spille. Ja, det ligger ikke at man bare skal spille hurtigt. Det ligger også at man lige skal. Lige præcis. Ja. Og det igen, jeg kan da være meget fedt lige at fyre et eller andet af, og sådan en gang i øvrigt, eller sådan et eller andet, og til nogle ting skal man jo spille lidt hurtigere og sådan noget, men generelt er fan af tone frem for... Simple is beautiful. Frem for fart, kan man sige, ja. Det giver god mening. Ja, det er. Måske er det, fordi jeg ikke rigtig er så god til at spille hurtigt længere. Det kan også være, at du bare har fundet vejen. Det kan. Men den er pæn, som vi siger. Altså, jeg synes, skal vi se, om vi kan trylle den anden frem så? Det kan vi godt. Er du frisk på det? Ja, så kan du godt med den så. Så tryller vi lige nu. Vupti! Så kom der en ny bas.
Og den ligner jo i formen lidt den, vi lige har siddet og kigget på. Fuldstændig. Det er igen en P-bass. Jeg er bare utrolig glad for de P-basser. Mm-hmm. Den her, den købte jeg for... jeg tror, den har jeg haft en 5 år i hvert fald. Jamen, den er ældre, ikke også? Fordi den er fra 70. Fra 70. Den er nemlig fra 70. Ja. Da jeg købte den, der var den ikke rigtig til at spille på. Der var gribebrættet hernede. Altså, det var flækket faktisk her. Og, okay. Jamen, det var en bas, der bare ligget og... Hvor har du fundet den henne? Jamen, gennem en anden bas-kollega, der hedder Sune... Hvad fanden hedder han? Som havde en kontakt til en. Ja. Faktisk her på Fyn, tror jeg. Som havde haft en stående som reservebas. Ja. Og han havde fået den ind for selv at tjekke den ud og sådan noget, og måske prøve at sælge den videre og sådan for hende og sådan jeg kom forbi og så den og tænkte, okay, ja, den er ser jo egentlig spændende ud, og jeg prøvede at sætte den til, og den lød godt, og sådan, det var godt nok hul igennem, synes jeg, fedt, og sådan, jeg var på jagt efter en ny P og sådan noget, og, men det der med gribebrættet, det duede jo ikke, og sådan noget, så jeg satte den forbi Solle inde i København, og sagde, prøv at høre, hvad skal der til for den her, fordi jeg skal bruge arbejdshester. De skal med. De skal bruges, de basser, jeg har. Sådan noget. Jeg har ikke sagt. Lige nu har jeg faktisk kun de her to. Okay. Det er bare, de bliver brugt. Altså, det skal bare virke. Og sådan noget. Hvad skal der til? Og sådan noget. Så, okay, men der skal i hvert fald laves for mange tusind kroner her. Og sådan noget. Så ringer jeg og prøver. Jeg vil egentlig gerne købe den, men så skal den være, alt det her, det skal trækkes bare på en eller anden måde. Og sådan, så skal vi lande her. Så fandt vi et kompromis, og så fik jeg bassen. Og så fik Solle den i hænderne, og så har han faktisk skiftet det her Rosewood. Det har han simpelthen skiftet ud. Han havde et lækkert stykke træ liggende, og han har rettet halsen lidt til, og sådan, at den er blevet simpelthen så flot. Og, og sat nogle bånd på efter mine ønsker, og sådan noget, lidt smalle bånd. Men det er jo sådan, en type streng, du har på med, kan jeg se. Det er de her flat wounds. Lyder den anderledes, så? Ja, altså det har lidt mere den der, sådan lidt mere rund. De er sådan helt glatte, strengene. Ja. Og det giver lidt den der, sådan lidt mere rund, lidt og sådan, måske lidt mellemtone-agtig, men med sådan en blød lyd. Kan vi ikke lade noget trylle noget? Jeg ved, der er nogen, der sidder derude og kigger og tænker, jamen, hvordan kan man så høre, hvordan lyder det i forskel? Hvis vi nu lige tryller basserne lidt frem og tilbage. Lad os prøve. Kan du så huske, hvis du spiller et eller andet på den der, kan du så huske, og så skifter vi over, så prøver vi at spille på den anden. Så tryller vi lige frem og tilbage. Lad os bare prøve. Så får du lige et kort øjeblik, så lader vi ved med at snakke imens. Så spiller vi lige. Værsgo. Spiller. Ja, det var meget klassisk. Rounds. Lad os prøve at bytte. Vi går lige, nej, så gør vi sådan her. Vupti, så prøver vi lige at spille noget af det samme. Agtigt. Måske. Jeg synes lige prøve meget, at det er strengen, der lyder forskelligt på de to instrumenter. Det lyder p-bass-agtigt i mine ører stadigvæk. Det gør det nemlig, ja. Men den, der er en anden summe i de vundne strenge, end der er i de... Der er helt klart en anden top. Ja. Det er heller ikke så nemt at høre på det, lige hvor vi sidder med den. Men der er altså en karakterforskel i tonen, som er sådan faktisk ret markant. Ja. Der er en... Men hvorfor har du så valgt at have to forskellige slags strenge på de her to instrumenter? Er det fordi du skifter så? Jamen det er jo lidt for at have lidt forskellige, hvad kan man sige, tonemuligheder i værktøjskassen, ikke? Og sådan noget. Så der er bare tidspunkter, sange, numre, et eller andet, der kalder på det ene, og nogen, der kalder lidt på det andet. Ja. Og helt klart, den her bas her, den har en lidt mere moderne lyd, kan man sige, hvor den anden er så meget sådan old school, vintage. Ja, det kommer også af, at jeg skulle kopiere en kontrabas. Ja, sådan lidt mere sådan den der lidt Motown-agtige
sådan lidt muffled tone på en eller anden måde. Sådan helt naturligt, fordi der er rosewood gribebrættet, som også giver sådan lidt mørk tone. Og men kan man høre forskel på det så? Altså nu er der forskellige strenge på, så det er jo ikke sådan... Det bilder jeg mig ind. Ja. Hvad er rosewooden i forhold til maple så? I lyd? Jamen, jeg hører det som helt klart som mere mørkt. Den anden med rosewood på og flats, slæbende strenge, det bliver en lidt mere mørk oplevelse. Lige præcis. Og, ja, den ligger ligesom lidt mere tilbage, tror jeg måske, men samtidig også ret sådan, defineret på en eller anden måde. Den er lidt tør på en eller anden måde. Det er ikke den, der ligesom ringer derudad og flotte overtoner så meget. Og sådan noget. Så kommer den her. Den er lidt mere sådan... Her kommer jeg-agtigt på en eller anden måde i lyden, tror jeg. Så det minder lidt mere om den Sadowski, du havde, hvis det egentlig skulle være. Ja, det kan man godt sige, ja. Og så har den lige muligheden med den der jazz-pick-up også. Det er klart. Hvor det lige pludselig bliver lidt mere sådan jazz, mellemtone, defineret på en eller anden måde. Ja. Spændende. Så. Skal vi prøve at kigge, hvad du putter igennem? Skal vi bruge den der bas til at kigge på pedalerne? Det kan vi godt, ja. Ja, endelig. Vi har sat en masse kamera til, jeg prøver også lige at filme her. Men kan du prøve at forklare mig, hvad det er for en signalvej, du har? Ja, det kan jeg godt. Lige nu er den lidt anderledes, end jeg plejer, men det er lidt, men egentlig ikke som noget, der gør det store. Jeg har flyttet lidt, normalt går jeg ind i tuneren her først, men fordi jeg også lige har en bass synthesizer, et Moog med, når jeg spiller med Kaiser for tiden, så gav det mening lige at rykke den, fordi så kan jeg mute ting, når jeg ligesom skifter lidt rundt, også når jeg skifter basser og sådan nogle ting der og sådan noget. Så det er derfor, den sidder lidt midt i det hele. Men ellers så kører jeg ind i en octaver først, og det er den famøse signaturpedal, som Tim LaFave har været med til at udvikle fra 3Leaf Audio. Den er pæn. Det er en octaver. Det er en octaver, som er super fed, lavet over... Den helt klassiske OC2'er fra Boss, som de fleste bassister OC2. Bør eje. Ja. Alle skal have en OC2'er. Ja. Sådan er det bare. Den lyder bare godt. Mm. Og det synes han her Tim også. Så han har fået lavet en han har brugt den rigtig meget. Blevet lidt en ambassadør på en eller anden måde for den her Boss-pedal her. Ja. Så han har fået lavet den her octaver, som også det er sådan en sammensmeltning af to forskellige, også jeg tror, det er en Mutron Octaver, jeg er ikke helt sikker, som er den anden. Så der bygger to pedaler ind i en pedal? Ja, lige præcis. Ja. Så man kan sådan, lave et eller andet blendforhold på den her toneknap der, så den ene eller den anden octaver og sådan noget midt imellem her. Mm. Jeg har den som regel nede på ren OC2'er. Så du kan lige godt have haft en OC2'er i virkeligheden? Ja, bortset fra, at den her pedal har en super sej feature, og det er den her sub-pedal her, som når man trykker på den, så tager den det rene signal ud. Og det giver altså nogle ret... Kan man lige høre det? Det kan man lige sagtens. Prøve at lave noget. Fordi hvis nu har... Ja. Altså nu er det først signalet uden oktaver. Ja. Så med oktaveren. Hvor det er ret meget oktaver. Eller prøv lige at lave lidt mere jævn fordeling. Så hvis man så trykker det rene signal ud. Overstyret over, men... Men du får ideen. Super godt gang i den. Det giver bare den der lidt gode, synth-agtige fornemmelse, som jeg virkelig synes er sjov at lege med. Og hvis man så går lidt videre til den her, og så blander det lidt med lidt overdrive. Egentlig, den her pedal, det er en preamp... Fra samme firma, ikke også? Nej. Eller hvad? Og den er fra Dark Glass Electronics. Ja. Som et finsk selskab, som er nogle super dejlige basspedaler. Jeg har altid preamp-delen slået til. Super god til at equalize. Den skaber lige din lyd lidt. Ja, og give den lige, løfter den lige lidt på en eller anden måde frem i pappet på en eller anden måde. Super fed. Men så har den også en drive-sektion, altså en distortion-knap. Okay. Som også lyder rigtig godt, som så bliver styret heroppe med noget drive. Man kan de her toggle-switches her, dem kan man ligesom... forme sin overdrive lyd, hvad for nogle mellemtoner eller overtoner der ligesom skal
skal træde frem og sådan nogle ting der. Super fed. Så vi havde noget oktav uden det rene signal. Og så med lidt distortion i. Det giver bare sådan en nogle ret sjove og fede sådan lidt moog-agtige fornemmelser der og sådan noget, som er, synes jeg er super fede at lege med og brugbar også i alle mulige situationer. Selv i en, kontekst som Kaiser faktisk, som er sådan noget amerikaner. Hvad siger du? Der må godt være lange toner. Der må gerne være lange toner, men faktisk også altså sådan noget, der... Altså, jeg bruger faktisk også min oktaver og min drive og sådan noget sammen med hende og sådan noget, fordi sådan lidt sådan, det får en lidt pop-agtig, når det ikke skal være sådan helt roots-agtig lyd. Der dur det nok ikke at spille en oktaver. Men hvis det gerne må få den der pop-agtig, lidt mere kontemporære ting der og sådan noget, så kan man lave nogle super brugbare bass-ting med en oktaver og en distortion og sådan noget, som får lidt en anden karakter og sådan noget, men som stadig er super bass tilbage, hvis man igen skal snakke om skummeren. Altså, det er ikke fordi, det skal være vildt eller noget, og det er en følsom amerikaner pop setting og sådan noget. Man kan sagtens lave noget, der som har noget kant, men, men som stadig er respektfuld for musikken. Men uden at afsløre hele tæt op, vi kan jo godt lige kigge på det, men jeg kan da se, at der er ikke nogen kompressor på, for eksempel. Nej. Gør du det i fingrene, eller hjælper din forforstærker der faktisk med ved at komprimere lidt? Jamen, der var lige nogle år, hvor jeg havde en Aguilars, hvad hedder den? De har en rigtig fin kompressor, nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Men som jeg synes var super fed også, og sådan noget. Og en meget musikalsk også, og sådan noget. Men... så jeg blev lidt træt af at spille, men jeg ved ikke, hvad det var. Jeg fik lyst til, at det var i fingrene. Det der jeg gjorde her, det var også det, der kom ud på en eller anden måde. Okay, så skal det være sådan nogle netop noget karakter-ting, som jeg laver på pedalerne og sådan noget. Men der var et eller andet, noget i dynamikken, et eller andet, som jeg ikke lige brød mig helt så meget om, tror jeg, at spille med. Altså i starten synes jeg, det var mega fedt, og ligesom det, når man så begyndte at spille på de her p-basser, eller sådan lidt gamle instrumenter og sådan noget, så følte jeg netop, at så var det fremme i parpet alligevel og sådan noget. Og så da jeg havde gjort det nogle år, så var jeg sådan lidt, jeg kunne egentlig godt tænke mig, at det blev mere rent på en eller anden måde. Det er sjovt at sige rent, når jeg sådan har noget af en signalkæde alligevel og sådan noget, men der, det var lidt sådan, jeg havde det faktisk. Hvad, så har du to mere stående dernede, som du lige... Ja, det var lige, hvad der var i tasken også, og sådan noget, fordi at, jamen, jeg kan godt lige have et eller andet, der ligesom kan give et eller andet... Så du har ikke et fast bord? Du skifter sådan lidt det humørbaseret også? Jamen, eller? Jeg vil faktisk sige, at de her tre, det er fast. Det er fast, det er altid godt. Og, altså, den er bare rigtig skøn, det som er at have med, som netop som den der preamp-ting der. Ja. Og lidt distortion ved man aldrig, hvornår man får brug for, så det er sgu godt nok lige at have den med. En tuner, uundværlig. Ja. Jeg har en sørgelig historie, det er faktisk i går, det var, at min gamle TU-2'er, den stod af i går, så det er faktisk Kaisers tuner, hun havde en ekstra i tasken, som jeg har haft på gamle, simpelthen... Som jeg har haft siden, jeg kan ikke huske, altså jeg tror, det er sådan min første bass eller sådan noget. Som jo var en Squire, hvad var det for en før? Det var en jazzbass også. Så du startede på en jazzbass? Jeg startede på en jazzbass, jamen altså, ja. Og så har jeg også haft... noget Peavey aktivt, et eller andet sort racermonster, også sådan nummer 2 bass, tror jeg, efter min Squire her, og alt muligt har været. Og så er du gået rigtig old school. Ja, og også, jeg havde en dejlig EB2 og sådan en Gibson her, og så har jeg haft med på noget Kaiser-turen og sådan noget, som jeg også var super glad for, som desværre lige røg i en finanskrise, altså desværre. Sådan kan det jo gå. Men så gik jeg mere den vej med med p-basserne og de der hollow bodies og sådan noget. Det synes jeg siger godt. Men det er meget sjovt lige at have lidt den her carbon copy her. Den er en super fed delay til lidt og den har lidt karakter ved siden af selve delayet. Det er ikke sådan en sjov lille carbon noget. Ja, den har sådan en sjov mod-knap her, som gør, at der er sådan lidt faktisk sådan et chorus-agtig effekt på signalet.
som er super fed. Og den er sjov, fordi man kan få den til at selv oscillere og sådan noget, lave sådan nogle helt vanvittige ting, som lyder ret skørt. Ja. Altså, hvor man slår ting an, og så dræber den der, så det lyder helt... Ja. Det stikker lidt af. Kan du lave noget af det? Sådan noget? Jeg skal simpelthen ikke få den til det. Det er sådan noget her. Der er jo det her. Man kan lave sådan nogle underlige, få den til at sige sådan nogle underlige... Gode, mærkelige lyde. Gode, mærkelige lyde, ja. til udvalgte steder. Ja. Man skal nok bruge det med, hvad hedder det, med omtanke. Ja. Ja. Det kan blive ret vildt. Og den sidste dernede, hvad er det for noget, der jamen, jeg har lige for ikke så længe sådan købt mig en chorus-pedal igen. Jeg havde engang en for mange år siden, og sådan noget, og så... igen, jeg havde min dame fusion og sådan noget, og der kom meget god fusion ud af 80'erne, ja, hvor man også godt kunne lide en god chorus og sådan noget. Men så gik jeg også ret meget væk fra det og sådan noget. Men så, også eftermiddagen, jeg begyndte at prøve at lege med et sådan synth-bass-agtigt udtryk, ja. Så er det ret fedt at have sådan de her lidt okay. Det er sådan de der modulære effekter, ja. Hedder det, som gør noget ved signalet og sådan får det til at leve lidt på en anden måde. Men det, du, så du bruger den samme andre pedaler i virkeligheden? Jeg bruger den gerne sammen med en oktaver for eksempel. Mm. Hvis vi har oktaven her. Mm. Det bliver næsten lidt flanger-agtigt. Ja. Så kan man lave nogle lidt mere sådan nogle netop sådan en baslyd, som har sådan en synd karakter, ja. Som lever lidt mere, som har sådan en pulserende effekt på en eller anden måde og sådan nogle ting. Det synes jeg kan være sindssygt fedt at lege med. Ja, det var det sådan lige det er sjovt her. Jeg kan også godt lide. Tit og ofte også en simpelthen autor envelope filter med i tasken også og sådan noget, og det kommer lidt an på hvor men er funky man skal stadig måske er det passer godt til eller nej det vil jeg ikke sige, der er det mere overdrive og sådan noget, og faktisk måske mere sådan noget lave noget space agtigt eller andet, for det er sådan noget der bliver sådan lidt underligt. Det er enten rocket eller underligt eller nogle smukke ting. Det er sådan lidt der vi er med det. Nej, autoren, det er når det skal være, når der går funk i den, ikke? Altså når vi skal ud og med den. Det er i forskellige sammenhænge, og der kan det være fedt, ikke? Hvad er det så for noget funk? Er det sådan noget Miller-agtigt inspireret noget, eller hvad er det for noget, eller hvad tænker du? Nej, det kan sgu være så meget, altså faktisk. Er det tilbage fra Red Hot og Flea, og er det kommet ind der, eller hvordan har du fået den? Ja, måske mere sådan noget, men også man opdagede... sådan de der 70'er funk-agtige Sly and Family Stone, og kan man sige, der er så meget autoart der, og sådan, skal jeg passe på, hvad for nogle eksempler, jeg hiver frem, og sådan, men mere sådan lidt sådan den old school funky ting, på en eller anden måde, jeg kommer ud af den der 70'er-æraen der, og sådan noget. Spændende, jeg kan se, at vi er faktisk ved at være nået programmets ende, og det har noget med længden at gøre. Ja. Det har også været godt. Det er sjældent, jeg får lov til at snakke så meget om grej og pedaler. Hvem kan få meget snak om grej? Jeg tror ikke, nogen kan få det. Det var, hvad det var i dag. Med Christian Hyggel, som jeg bare synes var super, super fedt. Jeg synes, vi har set nogle fede ting, og jeg glæder mig helt vildt til at se jer i aften. Jamen fedt. Og så håber jeg, I har nyt programmet. Husk at subscribe. Husk at trykke på klokken. Det er simpelthen så vigtigt, og jeg bliver så glad. Kan I have det godt derude? Vi ses. Vi ses. Vi ses.